Vil du lave et loft også for førtidspensionister eller for folk på sygedagpenge? Skal de også have et loft? Nej, jeg har lige siddet og afvist, okay. At vi ikke har nogen planer om at pille ved førtidspensionen. Du vil ikke tage noget fra førtidspensionisterne, og du vil ikke tage noget fra sygedagpengemodtagerne? Vi kan diskutere med førtidspensionisterne om nogen af dem, der er på førtidspension, og vi kan finde en vej ud af førtidspensionen for dem. Fordi jeg møder altså mennesker af kød og blod, jeg taler med, som er visiteret til en førtidspension for år tilbage, og som egentlig gerne vil ud og arbejde, men det skal og som har meget svært ved at gøre det. Spørge, det sker ikke ved, kan du sige, at du tager noget fra dem nu. Det sker ved, at du gør det lettere for dem at komme ind på arbejdsmarkedet. Det er kun positivt. Det er sådan, jeg planlægger det. Det er et løfte til førtidspensionisterne. Det er sådan, jeg planlægger det.